Hej, vi er Wildlife Reporters på Malta, og mit navn er Tilde. Mit navn er Emma. Jeg er Anna. Jeg hedder Cecilie. Jeg hedder Mathilde. Og jeg er Elme. I dag mødte vi en kvinde, som arbejder på turistkontoret Malta. Hun viste os nogle af Blue Flag-strandene og fortalte os om dem. Blue Flag er et kvalitetsstempel, som stranden kan opnå, hvis de opfylder en række kvalitetskrav. Disse kriterier omfatter blandt andet vandkvaliteten, det generelle strandmiljø og tilgængeligheden af nødudstyr. Så har vi også været ude i dag og se et tårn, som blev brugt i gamle dage til at advare mod fjender. Og fra det her tårn, der var der en vildt fed udsigt. Og så fik vi fri resten af dagen, og det brugte vi egentlig bare på at ligge ved poolen og hygge os. Så kan I også følge med på den her side, fordi der kommer mange flere videoer den næste dag.